Yes, jeg har lige lavet en ekstra del 3 video til Marco TV's 10 års fødselsdag. Og skifte tøj og tage på og sådan noget. Tænk på, jeg vil lige cykle en tur til Lidl og købe 3 cola og en pose chips. Så vil jeg bruge min kaskredit-penge, for jeg kan ikke blive med at bruge min opsparing. Der er næsten ikke nogen penge tilbage af min opsparing, der er nærmest helt væk, ja. Så selvom jeg ikke har lyst til det, er jeg nødt til at begynde at bruge nogle penge på min kaskredit. Der er lidt over 1000 kroner der. Så man bruger så ikke penge, tømmer så ikke shopkreditten. Så det er der i hvert fald noget nyt. Fordi nu har jeg så brugt halvanden dag på at kopiere video over på den. Så tømmer ikke min shopkredit. Men som sagt, det kan godt være, jeg gør det alligevel. Det kan godt være om en uge, jeg køber, fordi jeg også gerne videre med mit liv og sådan noget. Jeg har svært med at komme igennem min tid alene i min lejlighed. Så jeg er nødt til at have noget at lave der. Jeg kan ikke spille computer, fordi den er for gammel. Så man lader lige hvad man gør nu. Så jeg vil lige cykle til Lidl og købe så ikke noget slik, fordi det slik er alt for dyrt. Det koster over 30 kroner så en lille bit pose. Så det er billigere bare at købe en pose chips til 12 kroner og sådan.